I den forbindelse vil jeg gerne lige give et eksempel på, hvad jeg har været ude for. Og jeg vil lige starte med at sige, at jeg på ingen måde fortaler for, at man ikke skal betale sine regninger osv. Men hvis banken ikke har lidt et tab, jamen så kan jeg ikke se, hvorfor man skal betale dem. Men det vil jeg lige vende tilbage til. Men i hvert fald tilbage i 2009, jeg tror det var oktober måned, der skrev jeg en e-mail til min bank og sagde til dem, at jeg kunne egentlig godt tænke mig en kopi af min Visa Dankort-kontrakt samt min kontokontrakt plus betingelser for de kontorer. Jeg fik et svar tilbage per e-mail, at det skulle de nok sende til mig. De skulle bare lige finde det frem, og de var overgået til et nyt system osv. osv. Og så gik jeg og tænkte over det et stykke tid, og så efter en måneds tid eller sådan noget, så spurgte jeg dem, hvad sker der med det her? Altså, jeg har ikke svaret på det, og jeg har ikke hørt noget fra det her. Og så, det svarede de så ikke på. Så vil jeg sige, normalt så svarer den pågældende bank, de svarer normalt på deres e-mail inden for højst 24 timer. Men det her, det svarer de altså ikke på overhovedet. Så det synes jeg var lidt spøjst. På det tidspunkt var jeg godt klar over, at det måske var uler i mosen, som man siger. Men jeg rørte ikke mere ved det, men så kom jeg hen senere på året, så havde jeg så brug for at optage noget gæld. Og det gjorde jeg ved at overtrække mit dankort, Visa Dankort. Og på et tidspunkt så fik jeg sådan en opkrævning fra banken, og de bad mig om at indbetale det overtræk, der havde været på den konto, hvor min Visa Dankort havde været. De havde så også frataget mig Visa Dankortet, fordi jeg havde overtrukket kontoen. Jeg kan ikke huske, hvor mange penge det var. Men det var i hvert fald mere end 5.000 kroner. Og så skrev jeg til dem, jamen jeg vil meget gerne betale, hvad jeg skylder, hvad jeg lovmæssigt måtte skylde, lige så snart jeg havde 3 ting i hænden. Og den første ting, jeg gerne ville have, det var den oprindelige Visa Dankort-kontrakt, der kunne bevise, at jeg havde en kontrakt med banken, og de godt mig hæve penge på mine vegne, på min konto. Den anden ting, jeg bad om, det var indsigt i deres hovedbog, så jeg kunne se, hvad der foregik i de transaktioner. Altså ikke bare en kontoopgørelse, men altså en hovedbog, det vil sige, du ser, hvad der sker med hele transaktionen i alle transaktioner. Og det tredje, jeg bad om, det var en kvittering for det beløb, de mente, jeg skyldte. Det valgte de at ignorere, og så sendte de mig bare en ny opkrævning, og så blev jeg i hvert fald nysgerrig om, hvad det var, der foregik. Og så skrev jeg nyt til dem, og så sagde jeg til dem, altså jeg kan ikke acceptere den her opkrævning, og så bad jeg dem faktisk efterfølgende om 10 ting mere. Det vil jeg gerne fortælle folk om, hvis de er interesseret i det, men så skal de kontakte mig. Og den e-mail, jeg kan give jer en e-mail senere, jeg kan kontakte mig på. Og den ignorerede de også. Jeg vedlagde så også en gebyrliste for, hvad det koster at interagere med mig, i så fald de ikke kunne fremsende de nævnte dokumenter, som jeg ønskede. Og det valgte de så også ignorere. Og så tror jeg faktisk, at de troede mig med inkasso, eller retslig inkasso kaldte de det. Så det glæder jeg mig til at se frem til. Så på et tidspunkt lidt senere, så fik jeg et brev fra bankens advokat, som havde stævnet mig i retten. Og de påstod så også, at jeg skyldte nogle penge. Men den her advokat, som faktisk viste sig at være tidligere bankansat, havde ikke skrevet under på stævningen, det vil sige et ugyldigt påstandsdokument. Og det er min vurdering, at den her advokat godt vidste, at det banken lavede faktisk ikke var helt lovligt. Men det vil jeg lade stå hen i det uvisse. Og yderligere så havde advokaten ikke bevist hans repræsentantskab for banken på nogen måde, som foruddaterede den her stævning. Og det sidste han havde gjort, det var, at han havde glemt at nævne i stævningen, i hvilken ret han havde anlagt sag imod mig. Og det står der i retsplejeloven. Jeg tror, det er en af de første paragrafer, hvad der skal til, før en stævning er gyldig. Så det gjorde jeg opmærksom på, og det gjorde jeg også retten opmærksom på. Og yderligere så gør jeg også opmærksom på, at
det her brev, jeg sendte til ham, ikke på nogen måde havde indflydelse på, at jeg gav ham accept, eller udtrykte nogen form for accept for repræsentantskab for den bank, det drejede sig om. Og det brev jeg så sendt til retten i den byret, som jeg sendte det til. Dem skrev jeg også til, at det her det er på ingen måde min accept af deres jurisdiktion over mig, og mig som menneske, eller min person for så vidt. Og det har jeg så ikke hørt fra siden, så det er godt en måned siden. Så jeg ved ikke, hvad de har tænkt sig at gøre. Jeg gav dem 14 dage på et daværende tidspunkt til at svare på det her og komme tilbage med de rette dokumenter og den rette, kan man sige, dokumentation. Og det har de så ikke overholdt. Og jeg har så også hver gang jeg har sendt brev vedlagt en gebyrliste for hvad det koster at interagere med mig, hvis de gør som jeg siger. Så det vil sige, at den gebyrliste, hvis de ikke svarede på de breve inden 14 dage, så vil den gebyrliste blive aktiveret. Og jeg kunne rent faktisk, hvis jeg ville, efter aftale loven, sagsøge for de beløb, som jeg har skrevet i min gebyrliste. Så det er nogle af de ting, du kan gøre, og jeg vil sige, det er fuldstændig på eget ansvar, og det er op til dig, at du vil forfølge det, men som jeg ser det, så er der jo ikke noget galt i hvert fald at udspørge banken om du ikke godt må se den kontrakt, du har skrevet under på en gang. Til sidst vil jeg så sige, at selvfølgelig, hvis du har lånt nogle penge af nogen, så skal du betale det lån tilbage. Det er der ingen tvivl om, men som jeg forklarer her, så vil banken jo gerne have, at vi betaler den regning 2 gange. Jeg har betalt den 1 gang med min PIN-kode og signatur, så jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal betale den 1 gang til med mine redde penge. Og det var det, jeg begyndte at undersøge lidt omkring. Og hvis man har spørgsmål til, om det her det er rent faktisk skal sende det foregår, jamen så kunne man jo godt tænke sig til, at når du er i udlandet for eksempel, og køber et eller andet med dit Visa Dankort, så betaler du ikke for den transaktion, ser det ud som om på overfladen. Så man kan sige, at de skal jo betales på en eller anden måde, og det er ligesom det, jeg har prøvet at forklare her.